Leder du efter en opvaskemaskine til installation under dit køkkenbord, så er den her model et godt bud. Den er energibesparende, og så er den super effektiv grundet den særlige sensor, der overvåger opvaskeprocessen. Mange har det med at skylle servicen af, inden de sætter den i opvaskemaskinen, men det er faktisk både spild af vand, og det er heller ikke særlig optimalt for maskinen. Med modellen her kan du trygt sætte særligt tilsmudset service med fastbrændte kanter og lignende i maskinen og få et helt perfekt resultat. Og placerer du gryder eller pander i bagenden af maskinen, hvor der er ekstra dyse beregnet til gryder og pander, får du ekstra plads til en ekstra kuvert, uden at maskinen bruger ekstra energi. Timing er rigtig vigtig i vores moderne tid, og derfor kan du også få stor glæde af funktionen udskudt start, hvor du kan indstille programmet til at starte og slutte efter din kalender. Så vil du gerne have rent service til, når du kommer hjem fra arbejde, eller ønsker du at vaske op om natten, hvor strømmen også er billigere, så er det intet problem. Med konventionelle opvaskemaskiner, så skal de renses med jævne mellemrum for at sikre, at hygiejnen er i top. Med modellen her skal du aldrig tænke på det, da maskinen selv renser filteret og desuden er udstyret med en antibakteriel belægning, som vil modarbejde dårlig lugt og lignende. Maskinen har en rigtig god og ikke mindst fleksibel indretning med en bestikbakke øverst i maskinen, hvor både almindelig bestik, skæreknive og sovseskeer kan være. Husk lige at måle efter, om modellen her passer ind der, hvor du ønsker, den skal stå i dit køkken.